Velkommen til Angies podcast. Tryk play, læn dig tilbage og lad os sammen dykke ned i dagens samtale. I denne episode har jeg besøg af astrolog og forfatter Lukas. Sammen dykker vi ned i astrologien, i transformation, Atlantis og spørgsmålet om, hvilken verden vi er ved at skabe. Rigtig god fornøjelse. Nå. Hej Lukas. Hej. Hvor er det hyggeligt, du er her. Tak for, at jeg må komme. Jeg glæder mig helt vildt meget. I lige måde. Og vi skal jo ind på, at du arbejder med astrologi. Ja. Men først så skal vi lige ned i kroppen. Og ligesom forlade headspace og ned i kroppen. Og det starter vi altid med her i ritualet. Med at vi lige tager en dyb indånding 3 gange ind gennem næsen og ud igennem munden. Fordi du er lige kommet udefra fra verden, hvor man skal være i trafikken. Ja. Og bare lige det der med at lande i kroppen, det er sgu meget dejligt. Det er så godt. Fedt. Og fedt, du er med på det. Jeg er så glad for det. Dejligt. Så hvis vi lige starter her med at give slip i maven. Og tager en dyb indånding ind gennem næsen. Og ud igennem munden. Og en gang til. Og ud igennem munden. Og sidste gang. Og bare lige lad vejrtrækningen blive normal, helt i din egen rytme. Så kan du bare stille og roligt åbne øjnene, når du er klar. Hvordan var det? Det var super. Det er for mig en rigtig vigtig ting, det der med nogle gange at komme ud af hovedet og lade alt, hvad der rumsterer rundt deroppe, flyde ned i kroppen. Så det er noget, jeg virkelig faktisk også øver mig på og har trænet den seneste tid, fordi jeg kan være meget i hovedet, så det er rigtig godt for mig. Nej, det er fedt. Ja. Det giver lige et øjeblik, hvor man lige, nu er jeg her. Ja. Dejligt. Jamen egentlig så vil jeg lige starte med at høre dig, hvordan du er kommet ind i astrologiens verden. Er det en lang historie, eller er det noget, der sådan skete pludseligt, eller hvordan? Det er en lang historie, der ikke er så pludselig, men som jeg kan forsøge at forkorte lidt. Altså man kan sige, at min mor har altid dyrket astrologi, hun har altid interesseret sig for astrologi, hun har altid brugt astrologi, så jeg har fået det ind med modermælken, kan man sige. Men det, der skete meget tidligt i mit liv, da jeg fandt ud af, at jeg ikke kunne finde ud af at sidde på en skolebænk og lytte til, hvad en lærer fortalte på tavlen, og jeg ikke vidste, hvad det skulle bruges til, det var, at jeg gik ned og lånte bøger på biblioteket, som handlede om astronomi. Så jeg startede egentlig med den videnskabelige del, som jeg så virkelig, virkelig blev grebet af, og som jeg nærmest forsvandt ind i en lang periode af min barndom, fordi skole ikke, altså det sagde mig ikke noget, så jeg havde brug for at flygte, og der flygtede jeg ud i universet. Og det gjorde jeg så igennem de her bøger, og det udviklede sig så til at blive bøger om UFO'er, eller rumvæsener, eller energier fra andre stjernesystemer, og det blev så til gamle visdomstraditioner, det blev til det, vi kalder spiritualitet i dag, filosofi, alt det der, det udviklede sig dertil, og så skete det lidt af sig selv, at astrologien jo selvfølgelig blev en del af det. Og så tog jeg en astrologiuddannelse, og så har det kørt lige siden. Jeg er sådan en type, når jeg går ind i noget, så gør jeg det rigtig meget. Og så er der nogle bestemte ting, og det var jo så astrologien, der på et tidspunkt blev det, der tog over. Og så har jeg kørt med det lige siden. Ja, ej, hvor spændende. Ja. Og det er jo også en kæmpe, hvad skal man sige, altså der er jo sådan en cirkel i det, ikke? Jo, altså det der med at starte og finde ud af, okay, skolen er jo ikke lige mig. Altså det kender jeg fra mig selv. Det var enormt svært for mig at forstå det sprog, der egentlig var i skolen. Og jeg var sådan lidt, altså jeg følte, de talte kinesisk eller et eller andet. Jeg kunne slet ikke forstå det. Og der var faktisk også filosofi og sådan noget, og Immanuel Kant og alle der. Jeg var så interesseret i den der sådan vores nu kan jeg ikke sige det ord, vores eksistens. Ja. Ikke? Og sådan har jeg også haft det, og det var egentlig bare noget, der
fyldte i mig. Det kom sådan lidt af sig selv. Og det var der var også nogle skolelærer og skolepsykologer og så videre, der synes det var lidt underligt, at jeg interesserede mig så meget for det der. Ikke? Men det har altid været en stor del af mig at stille de store spørgsmål. Jeg har altid gerne ville se ting i det store billede, og der var det jo oplagt og også ligge og filosofere over om aftenen og ikke kunne sove. Hvad sker der egentlig, når vi skal herfra? Hvorfor er vi her? Altså, det kan jo ikke bare være meningsløst eller tilfældigt det hele. Og det har simpelthen optaget mig så meget, at jeg var nødt til i en tidlig alder at samle viden og information omkring det. Ja. Ej, hvor spændende. Det må også have været spændende for din mor jo. Altså det der med, at du havde den interesse. Altså, Det tror jeg også, det har været. Ja. Men jeg tror også, det har været svært at forklare andre eller skolelærer, eller jamen, sådan er Lukas. Ja. Og han har brug for det her. Altså, det var også en anden tid jo, dengang. Så jeg tror, det var sværere at finde ud af, hvad gør man med det her? Ja. Men det er også det der med, når man også ser, nu har jeg jo selv 2 børn, og du har også et barn, men det der med, når man kigger på sine børn, og at sådan, jeg kan se, mine børn, de er jo meget forskellige, men det her med sådan at finde og give plads til, okay, men Lukas, han er sådan der, eller jeg var for eksempel, havde rigtig svært ved at sidde stille, så jeg skulle ud og dyrke en masse sport, for eksempel, og det var sådan, læreren, hun var sådan, Angie, løb ned og løb 10 runder nede i gården, og så kom op, fordi jeg havde så meget energi, jeg ikke rigtig lige vidste, hvor jeg skulle gøre af, og det med at sidde stille, det var enormt svært for mig. Men at have voksne omkring sig, som giver en plads til det, er jo alfa og omega for, at man kan udvikle det. Fuldstændig. Og det var svært for mig i, hvad kan man sige, det almindelige skolesystem, eller i det almindelige samfundssystem. Så derfor var det noget, jeg var på egen hånd med langt hen ad vejen. Så selvfølgelig lidt med min mor kunne jeg tale om det med, men ellers var jeg sådan meget på egen hånd. Jeg ville ønske, der var nogen, der sådan havde kunne forstå det dengang. Så det var noget, der egentlig blev til mit. Ja. Og det var noget, jeg i mange år også... Altså dem, der var tæt på mig, vidste det jo godt, og man kunne se, at bøgerne var stablet inde på mit værelse og sådan noget. Men ellers var det jo noget, jeg gik med for mig selv, fordi jeg godt kunne mærke, okay... Der er altså nogen, der synes, det er lidt underligt, eller lidt specielt, eller unormalt. Ja, og det gider man jo ikke være i den alder, vel? Det. Der vil man jo bare gerne være ligesom de andre, og hedde det samme, og have det samme tøj. Det har jeg aldrig kunnet, og jeg har aldrig kunne passe ind overhovedet. Og det har jeg selvfølgelig fået en astrologisk forklaring på nu. Jeg har rigtig, rigtig meget i vandbæren, eller vandmanden, som det hedder. Selvfølgelig. Og det passer jo ikke ind nogen steder. Så nu giver det selvfølgelig mening. Det giver også mening nu, når jeg underviser, eller når jeg skal tale om nogle af de her energier, eller hvis jeg skal forklare om vandbærens arketype, så kan jeg jo selvfølgelig bruge mig selv og den historie, men dengang var det ikke så sjovt. Nej, fordi det jo også på en eller anden måde er lidt ensomt, ikke? Jo, det der med at være anderledes. Ja. Og den følelse kender jeg godt. Helt klart. Og jeg voksede op med spiritualitet og alt sådan noget i min familie, så min familie gjorde alle mulige underlige ting, og jeg ville egentlig bare hedde Mia. Og det var bare sådan, så underligt for mine forældre, det der med, at jeg ville bare gerne være dansk. Ikke? Man ville jo bare så gerne være som alle de andre. Ja. Men nu er det jo så fedt, at man holder ved den der side, eller at man ikke er som alle andre. Ikke? Ja, det er det. Og vi er også i en tid nu, hvor at det er mere velanset at skille sig ud, og hvor man faktisk også kan få noget støtte til det. Altså der er nogle mennesker, ofte i hvert fald, virker det til at trække på i systemet, mere end der var dengang. Ja. Altså jeg endte jo på en skole for adfærdsvanskelige, ikke? Selvom jeg slet ikke følte, jeg var det. Jeg havde også bare meget krudt bag, som du beskriver, du havde, og jeg lavede ikke lektier, og var sådan lidt ligeglad med det hele, men på en drengestreg-agtig måde, så det var sådan en drengestreg, jeg lavede, og så endte jeg på sådan en skole og følte mig endnu mere alene og ensom og underlig. Ja. Så der var ikke så mange at trække på dengang, men det er som om tiderne skifter, og det kan jeg også se tydeligt astrologisk. Det er en anden tid, og det er faktisk nu en vigtig ting, at børn og mennesker, de kan få lov til at udvikle sig i deres egen retning, og at de kan skille sig ud, fordi det er det, der er brug for i vores verden nu. Det er nogle mennesker, og især nogle unge mennesker, som tør gå en anden vej, fordi verden skal en anden vej. Ja. Så der er nogen, der er nødt til at være first mover, der er nogen, der er nødt til at være pionerer på det her område. Og derfor er det vigtigt, at de voksne følger med. Ja, og giver dem pladsen. Lige nøjagtigt. Ja, og det er jo også det, jeg kan se sådan med mine børn, der er lidt ældre, at der er plads til det nu. Altså, de har forstået, at nu har vi lært vores børn at mærke sig selv og mærke deres følelser.
Og når der er noget i vejen, så siger de faktisk fra. Og det er jo kæmpestort for os alle sammen, at de kan det, men skolevæsenet, det er sådan, altså, der er plads, men det er stadig sådan lidt, det skal jo stadig på en eller anden måde fungere i et sammenhæng, ikke? Eller sådan det her med at være et klasselokale, eller sådan, så det er meget specielt det her lige nu, fordi vi har fået børnene, dem har vi fået installeret, eller de er jo også kommet med det, som de er, til at de kan mærke, de kan fornemme, og de kan sige, jeg skal ikke derhen, for det gør mig stresset. Ja. Og hvad gør vi så? Ikke? Det er jo virkelig nogle rebeller, der er kommet til. Ja, heldigvis vil jeg sige, fordi det gør jo, at systemet er nødt til at kunne følge med. Det gør, at der bliver rusket op i nogle ting. Det gør, at der er nogle rammer, der bliver rusket op i, så de kan blive gendannet på en anden, mere bæredygtig måde. Og det er det, der er, som jeg ser, det allermest brug for nu. Ja. Så vi kan ikke længere lade os holde tilbage af de her samfundskasser eller andet. Selvfølgelig skal vi fungere på en måde, hvor at det ikke går ud over andre mennesker eller sådan, men ud over det, så skal vi til at bryde nogle rammer. Altså noget af det gamle skal flyde ud, sådan så at vi kan bygge op på ny. Ja. Og det er virkelig det, der er på menuen for os på himlen. Yes. Og vi ser det jo helt ned i skolealderen, vi ser det i alle systemer og på alle lag af samfundet faktisk, når man kigger rundt, eller ikke andet end at tænde for nyhederne, kan vi se, hvordan det hele det er ved at flyde sammen. Ikke? Og det er der en bevidst, kosmisk rød tråd i, som jeg ser det. Ja. Ej, vil du ikke tage os rundt i den røde tråd lidt? Altså, jo, selvfølgelig. Hvad optager dig lige nu? Sådan, hvad kan du blive sådan helt, det kunne jeg godt have set komme, det der, eller? Jeg er meget optaget af hele processen. En proces, som blev sat i gang, selvfølgelig for længe siden. Der har været forskellige tidspunkter, hvor der er sket meget på himlen på én gang. Altså 2012 var et år, man talte meget om, men så i 2020, det er der jo ingen, der er i tvivl om. Der er sket mange ting på himlen, og det har sat gang i en cyklus, som kulminerer omkring 2030. Ja. Vi er omkring midten af det nu. Og noget af det, der er vi kun i midten? Ja, vi er omkring halvvejs, lidt over 2026. Okay. Ikke? Okay. Så op til 2030, hvor det kulminerer, der er lige nogle ting, der skal flyde ud endnu. Og hvis jeg skal gøre det en lille smule astrologisk teknisk, ja, så det synes jeg, det skal. Ja, jeg gør mit bedste uden at hvad kan man sige, efterlade nogen på perronen. Ja. Men det, der sker, er, at Saturn og Neptun, to af de store spillere i vores solsystem, i kosmos her, de mødes i det, vi kalder en konjunktion. Det vil sige, set fra jorden, der står de lige oven i hinanden. Ja. Og det gør de det har de gjort i 0 grader vædder. Altså det er det, de mødtes helt præcist. Det var 0 grader vædder. Og vædderen er jo det tegn, der starter dyrekredsen. Vædderen er det første tegn. 0 grader vædder er den allerførste grad. Det vil sige, når man ser det her på et større plan, så er det de skabende energier, som bliver sat sammen her. Og når de bliver sat sammen på den måde med Saturn og Neptun, som jo gør, Saturn er det jordiske, det er systemerne, det er strukturerne, det er styreformerne. Neptun er det opløsende, Neptun er det spirituelle, Neptun er vandet, der gerne vil ind og skylle alt det urene væk, eller rense ud, kan man sige. Når de to mødes på den måde, så er grænserne flydende. Okay. Og det er alle grænser. Det er de jordiske, åndelige grænser, det vil sige, sløret er taget væk. Der er rigtig mange mennesker, der oplever lige nu, at de enten drømmer meget, eller får beskeder igennem drømmen. Der er også nogen, der beretter om, at de hører forskellige, om det er engle, eller hvad det er, tale til dem, eller fortælle dem om nogle ting, eller inspirere dem, eller der er også nogen, der ser noget, som man ellers ikke ville kunne se, fordi sløret er så flydende, sløret er hævet væk. Der er ikke den her begrænsning, der plejer at være. Ja. Ej, det er så spændende. Ja, det er ret spændende. Ja. De geopolitiske, hvad kan man sige, strukturer, det er jo det samme. Der ser vi jo, hvordan krig nu også er ved at flyde sammen, og vi ser også, hvordan nogle af vædderens skyggesider, som jo er det, vi alle sammen kender til igennem historien, som er krig, som er kaos, som er magt, som er ego, hvordan det også flyder fuldstændig sammen, så vi kan få øje på, at det ikke er den retning, vi skal i. Ja. Og det sker helt ned til vores egne liv, hvor der er mange af os, der mærker, at følelseslivet jo flyder sammen, at der er noget, der skal ud, der er noget, der skal renses ud. Jeg har selv været i en periode det sidste stykke tid, hvor jeg har mærket det der med, hold da op, det er meget flydende det hele. Ja. Altså, jeg kan virkelig mærke, når der er noget, der skal have lov til og hvad kan man sige, flyde ud i form af tårer eller andet, så skal det have lov, fordi der er en grund til det. Vi er ved at blive åndeligt renset, sådan så vi kan starte
på en helt ny energi. Og det er jo grunden til, at vi taler helt ny energi, det er jo fordi, alt starter i 0 grader vædder. Ja. Hele kosmos er startet, hvis vi ser på det arketypisk 0 grader vædder. En tankeform starter 0 grader vædder. Det er den første gnist, det er alt, der starter der. Og så er der astrologer, der har været tilbage i tiden. Det har jeg også selv og har kigget på, jamen, hvornår skete det sidst. Og det er altså omkring 6-7.000 år siden. Og det er jo der omkring, at den første civilisation, den første menneskelige civilisation, den ligesom blev dannet eller grundlagt. Det vi kalder Sumer, som senere blev til Babylon og til alt det andet. Det er faktisk den civilisation, der også har, hvad kan man sige, helt derfra har præget den vestlige verden, vi kender nu. Ja. Så der er gået så mange tusind år, så vi kan jo regne ud, at når det her det sker igen, efter så mange tusind år, der er en grundregel i astrologien, der hedder, alt der sker sjældent, det er vigtigt. Så når det sker så sjældent, så når det sker så sjældent, jamen så er vi måske med til at lægge grundfundamentet for de næste 6-7.000 eller endnu flere år. Ja. Og det er det, der er så vigtigt nu. Plus alt muligt andet, der også sker på himlen. De store planeter, de kollektive planeter, som det hedder, de skifter tegn. Og det giver en helt ny energi. Og det er i 2026, at den sidste vigtige spiller, Uranus, går over i tvillingernes tegn, og så er vi i den nye energi. Og så skal vi lære at vende os til den. Ja. Og det er derfor, det hele er så flydende og virker så kaotisk lige nu. Men der er altså en, hvad kan man sige, en kosmisk eller åndelig orden i det her, som jeg siger. Ja. Så det er ikke noget, vi skal være bange for? Tværtimod. Ja. Vi skal faktisk se det som noget, der er vigtigt. Noget, der er vigtigt for vores udvikling. Og vi skal også se os selv som medspillere i det. Fordi det er en rigtig vigtig også pointe, at vi er ikke underlagt de her autoriteter eller systemer eller andet mere. De er i opbrud. De er flydende, det vil sige, at vi er nødt til at tage ansvar. Ja. Og det er jo den højere oktav af vædderen. Ja. Det er jo det, at man tager ansvar, at man ikke træder nogen over tæerne, men handler på det, man kan mærke er vigtigt. Ja. Og er pioner omkring det. Og det er det, vi skal til at gøre alle sammen. Så vi har alle sammen en rigtig, rigtig vigtig rolle i alt det, der ellers ligner et kaos. Jamen ellers så var vi her jo heller ikke, tror jeg på. Jeg tror, vi har valgt at komme her nu, fordi det er sådan, okay, det er vigtigt det her, venner. Vi sidder jo også her, altså jeg tror på, at du og jeg og alle mennesker, der er på jorden nu, det er også der beamer ud i universet, ikke? Hvad vi kommer til at holde, eller hvilke kontrakter vi kommer til at lave. Og det synes jeg er så spændende, det der med sådan, okay, jeg har faktisk noget, jeg selv kan gøre. Og det kan jeg gøre i mit eget liv, med mine egne børn, med min egen mand, med mine egne venner, familie. Jeg kan vælge, hvad jeg vil sende ud. Og det er jo lettere sagt end gjort. Kan man ikke sige det rimelig meget? Jo. Altså, men man kan have en intention om, at man gerne vil være et godt menneske. Eller man vil leve ud fra hjertet. Og at man vil ikke lave power over, men at man vil lave inklusion og løfte. Ikke? Og det lyder jo alt sammen meget fint og fornemt, men jeg tror, det er vigtigt, at man tager en beslutning omkring de her ting på en eller anden måde, og ser, hvordan man lever det i sit eget liv. Og det er jeg meget, meget enig med dig i. Du siger også et vigtigt ord, intention. Fordi hvis vi hæver vædderens energi, og især 0 grader vædder, hvor alt jo starter helt op, så er der ikke noget, der manifesterer sig fysisk, før at der er en intention. Nej. Og derfor så er det intentionen, der ændrer verden. Så bare det, man har en intention om det. Jeg bliver også tit spurgt i øjeblikket, fordi jeg jo taler meget om, hvor vigtig en tid det er, og hvad vi selv kan gøre, og at der er en åbning, og alle de her ting. Og der bliver tit spurgt, kan jeg gøre noget forkert? Og der er mange, der har sagt til mig, jeg er bange for ikke at nå igennem porten, eller hvor jeg siger, nej, det kan du faktisk ikke. Jeg kan godt forstå spørgsmålet, jeg kan også godt forstå tanken eller følelsen omkring det, men det kan du ikke. Intentionen om at ville lave noget om, eller ville se en bedre verden, det er nok til, at en kollektiv energi begynder at ændre sig. Ja. Og jo mere vi så også handler på det, jo mere vi selv dyrker det i vores egne personlige liv, jamen jo hurtigere kan det manifestere sig. Men vi er på vej i en helt ny retning, om vi ved det eller ej, og om vi ved det eller ej. Man bør ikke være bevidst om det nødvendigvis. Men også der er det, jamen der er intentionen egentlig bare det aller vigtigste for, at vi kan fremskynde processen lidt. Men også sådan lidt et eller andet sted at vide, en eller anden form for, hvad for en retning går vi, venner?
Altså sådan, så man ikke... Men jeg synes, det er meget spændende. Jeg laver en masse yoga, og der øver vi os rigtig meget i at komme ned i hjertet. Bare det her med at sådan placere hånden på hjertet, eller sådan lytte til hjertet, eller være sådan, fordi det kan også være meget sådan, hvordan skal vi gå med hjertet først? Eller hvordan gør man det egentlig? Ikke? Og nogle gange, det jeg synes, der er så spændende, det er, at der er mange mennesker, der aldrig har puttet deres hånd på deres hjerte. Ja. Så allerede der, bare at have den kontakt, det er sådan ret overvældende for mange, ikke? Men det er det faktisk. Jeg har selv også været i en proces det seneste stykke tid, fordi man er nødt til selv at tage den medicin, man prædiker om og snakker om hele tiden. Så jeg har også selv været nødt til at tage den her rejse ind i mig selv og prøve at komme mere og mere ned i hjertet, og har også fundet ud af, at det ikke er noget, man tænker. Nej. Det er faktisk noget, man gør bare ved, for eksempel som du er inde på, at lægge hånden på hjertet. Det gør jeg også nogle gange, hvis jeg er lidt presset eller lidt stresset, eller hvis der er et eller andet, der fylder. Bare det at gøre det. Altså det lyder banalt, men det er faktisk utrolig virksomt. Ja. Og det er med til at stabilisere hele mit system. Det er med til at give en ro og en tillid jo egentlig også, som jo også er vigtig i en kaotisk tid. Ja. Og det synes jeg er vigtigt. Og det er nemlig sindssygt vigtigt det der med tilliden. Og turde tro på, at det her, alt det der sker på himlen, og energierne og det vi kan mærke, det er for det højeste bedste. At det ikke er sådan, nej, nu skal verden ikke eksistere mere, men det er jo den gamle devise om, at nogle gange så skal man se mørket, ikke? Før det er, at man kan opleve lyset. Og det synes jeg er det, der sker. Altså sådan meget, meget for eksempel, hvis man kigger ud på de her verdensledere og sådan noget, bare sådan, jeg tror, vi skal helt derud, hvor vi bare sådan, vi kan ikke blive ved med at stå og hamre på det her søm. Vi bliver nødt til at gøre noget andet. Vi har prøvet krig, vi har prøvet at have folk til at være, udnytte folk, og alle de her ting, som jo på en eller anden måde er en del af at være menneske, fordi vi har jo hele spektret i os. Men hvad er det, der gavner kollektivet, eller hvad gavner generationerne, der kommer? Er det, at vi bliver ved med at stå over i vores 4 hjørner, og se, hvor meget land vi kan få, ikke? Og det er jo også bare en sjov ting, hvis man tænker over det. Fuldstændig. Og jeg vil sige, ud fra astrologien, så er guruernes tid for længst forbi. Ja. Og guruer, det kan man jo så også, det kan man definere, hvad det betyder. Men det betyder også store verdensledere, der tager en autoritet over mennesker, som mennesker ikke hverken har lyst til eller brug for mere, fordi vi kan godt selv, og vi kan sammen, når vi tør os at gå selv og være frie, men hvad kan man sige, ved siden af andre og sammen med andre, så bliver det lige pludselig til en helhed, som ændrer verden også nedefra, altså ned fra rødderne. Og det er noget af det, der er vigtigt også, når vi kigger på den her tid nu, hvor det hele flyder ud, at vi egentlig også gør klar til den nye generation, der tager over, og især også nogle af de børn, der bliver født nu, fordi de bliver jo født med alle de her nye energier. Ja. Og der kan vi jo så, som vi lige har været inde på, der er mange tusind år siden, der er nogen, der blev født med dem på den måde. Ja. Så det er rigtig vigtigt, og der kommer nogle sjæle ind, som jeg ser det, som er her for, og virkelig skal ændre verden, og vi er med til at gøre klar til, at de ligesom kan overtage den opgave, fordi så ændrer verden sig meget, meget hurtigt. Ja. Og det kommer til på et tidspunkt, selvom det virker som om det går langsomt nu, så kommer det til at gå hurtigere, end vi aner. Ja, fordi det var mit næste ting, jeg lige sådan mærkede ind i. Gud, altså kommer det til at gå så hurtigt? Altså sådan, det er det der med, jeg synes godt, jeg kan mærke noget meget energi. Og jeg har også fulgt med i astrologien i mange år, hvor det er, at man har jo fået at vide, okay, det kommer det kommer til at gå sådan her, og der kommer til at være alt det her nye tech, man skal forholde sig til. Og det, jeg synes, der er interessant i det der med, at jeg kan se ind i, sådan, i mit eget liv, at jeg har lyst til bare at gå fuldstændig kontra på alt det der AI og alle de her ting. Ikke? Jeg har bare lyst til at stå og lave asiatisk mad, men noget så sådan jordnært, ikke? Det der med sådan at finde frem til de der, sådan, hvordan grounder vi os selv i denne her tid, det synes jeg jo er rigtig interessant, fordi jeg møder mange, der er sådan helt, det er svært med den jordforbindelse. Ja. Den er altafgørende. Og nu er vi inde på et meget, meget interessant emne, som også handler om AI, som handler om robotter, som handler om det, der kan overtage magten og menneskeheden, hvis ikke vi har
som du var inde på før, hjertet med. Og der har vi altså nogle historier at læne os op af, og vi har nogle historier også, som kan forhåbentlig skræmme os så meget, at vi vælger at gå i den rigtige retning. Ja. Atlantis for eksempel, Ja. som flød under, om det var en, hvad kan man sige, en fysisk, konkret flodbølge, eller om det var, hvad kan man sige, en energivibration, der gjorde, at de flød ud af sig selv, eller hvad end der har gjort det, så var der noget misbrug af teknologien. Det var, at de blev teknologisk udviklet, uden at have hjertet med, at det gik galt. Ja. Og om det er en metafor eller ej, det er ligegyldigt, for vi kan virkelig, virkelig mærke det nu. Altså, hvis også man bare går til Bibelen, ikke? Altså Johannes åbenbaringen der, hvor der også står med bæstet, og det vi ofte er bange for, 666. Så, altså, det er jo et system. Ja. Det er et system, det er ikke en djævel, eller sådan. Det er et system, som kan overtage, hvis vi ikke sørger for at have både fødderne plantet i jorden, og hjertet på rette sted, fordi hvis vi har det, så er teknologien, så kommer vi ikke udenom teknologien, men så skal den jo bruges til at gavne. Den skal ikke bruges til at bombe, og altså droner, der selv kan afgøre om, hvorvidt en fjende er en fjende eller ej, eller om det er civil. Altså, det er jo noget af det, vi ser nu i krigsførsel, hvordan det ikke engang er mennesker mere med samvittighed, der skal trykke på en knap, men hvordan det er robotter, der overtager det. Og det er jo en glidebane, hvor vi virkelig kan se, okay, hvad vælger vi nu? Vil vi ende, som de gjorde i Atlantis? Vil vi ende, som der står, vi kan ende i det nye testamente, eller vil vi gøre noget andet? Ej, hvor er det spændende. Det er det, der er med de her ting. Det er så spændende, det her. Jeg kan bare mærke sådan, vi bliver simpelthen nødt til at gå med hjertet, og gå og grounde. Og jeg er virkelig sådan, altså, det er det så banalt at sige, men seriøst, et lille smil, mens du går derude i Rema, eller et eller andet, er jo det, der også kan gøre, at der er nogen, der tror på det gode, ikke? Fordi det er jo den der sådan, tror vi på, at verden vil os det godt, eller tror vi på, at verden er god, eller tror vi på det modsatte, ikke? Det er jo, er vi i kærligheden, eller er vi i frygten? Og det er meget det, jeg sådan på en eller anden måde mærker meget ind i, den der sådan, det er kærligheden, vi går med, venner, og det er hjertet, vi går med, og det er teknologien kommer jo til at være super spændende, hvis vi bare lader den være spændende og ikke overtage, ikke? Fordi den kan jo også tage alle de der ting, der ikke interesserer os mennesker særlig meget. Og så kan vi få lov at fokusere på alt det, og alle de gaver, vi er kommet med, ikke? Altså alt det her med, hvad der gør dig unik, al din viden, alt det, du deler, det jeg kommer med, og at det er sådan, der er plads til alle, fordi vi har alle sammen gaver, som vi skal bidrage med til det højeste bedste. Det er i hvert fald sådan, jeg håber og tror på, at det er den vej, vi skal gå. Og jeg er meget enig. Og jeg synes også, det er en smuk tanke, og det er også derfor, vi ikke må underkende vores egen rolle i det, eller vores eget ansvar. Som du siger, et lille smil, jamen det kan faktisk ændre en hel mængde, hvad kan man sige, sort masse til lys. Altså et eller andet sted ude i universet. Bare det at have sendt et smil afsted, eller at have hjulpet et menneske over vejen, eller hvad end man nu kan gøre, også i sit eget liv. Ja. Hvad end man nu kan gøre for os selv at være glad, fordi det smitter også af ude i universet. Og det er den ældste astrologiske grundregel, eller det ældste astrologiske grundprincip jo faktisk. At det, der sker for oven, sker for neden. Det er det, der gør, at astrologien virker, men det, der sker indeni, sker også i det ydre på samme tid. Det vil sige egentlig også bare ved at ændre vores eget personlige liv, ved at integrere hjerteenergien, hvad end det så betyder for den enkelte i ens eget liv, jamen sådan ændrer vi faktisk verden allerbedst, og det er der, vi skal starte, fordi vi kan ikke længere, som vi har gjort i mange år, kun pege udad. Selvfølgelig skal vi også kunne sige, jamen der er noget galt der, og den er helt galt der, men vi er nødt til også at kigge på, okay, hvor har vi en andel i det? Fordi ellers, hvis ikke vi havde det, så ville der ikke kunne være en leder, der gjorde de ting, for eksempel. Fordi det er et spejl på, hvordan vores indre kollektiv er. Og det der er så spændende, det der med, at verden er jo et spejl. Og når man først går ind i det, så er der jo rigtig meget ansvar at tage. Ikke? Det er bare sådan et jo, men det kan godt være, at den og den person altid er sådan, men hvad er vores eget bidrag til det? Ikke? Og det kan jeg se det der med sådan lidt, også det, man bliver trigget af. Ikke? Det er jo meget spændende. Det er jo et kæmpe spejl. Og det er sådan, jeg har været nogle gange, vi har holdt nogle middag eller andet, og så er der nogle af vores venner, der siger, ej, ham der, han fylder bare så meget.
ikke? Og det er så sjovt, altså sådan, det er sådan, ej, hvor han larmer, eller hvor han skinner, eller et eller andet, ikke? Og det er bare sådan, der bliver jeg nødt til at være sådan lidt, ja, men hvad gør det inde i dig? Hvor er det, at du ikke må tage det space? Hvor er det, du ikke må fylde, ikke? Og det, på den måde synes jeg, at livet er virkelig spændende, når man kan få de der briller på, eller når jeg selv bliver sådan, det var da lige godt, men ej, hvorfor bliver jeg så aktiveret af den der person der? Og så har jeg fundet ud af, at det er den største budbringer i verden, hvor jeg ikke selv er fri for noget, eller hvor jeg måske ikke selv er blevet mødt i min egen barndom, hvor jeg er sådan lidt, okay, jeg ser det der, det var da lige godt vildt nok, at du bare kan stå der i fuld flor med det der, ikke? Så jeg synes, det er vildt spændende, det der med at sådan, tage ansvaret hjem, kigge indad, i stedet for altid at pege udad. Og hvor har man selv en side af den person, hvis man bliver enormt triggeret af Trump for eksempel, ikke? Men hvor man selv som ham i sit eget liv. For det er vi jo på en eller anden måde. Der er også et ansvar, der skal tages, fordi det er vi nemlig. Og Ja. det at kunne se det er det aller første og allervigtigste skridt overhovedet. Og det er derfor, jeg plejer at kalde skyggearbejde for det helligste spirituelle arbejde overhovedet. Det at kunne kigge på sine egne skygger, uden at fordømme dem. Ja. Fordi der er en grund til, at noget er, som det er. Og jeg har og gør stadig det her arbejde så meget, jeg overhovedet kan i mig selv. Fordi jeg virkelig har haft nogle ting også, jeg er blevet trigget af, jeg har kæmpet med, og som har været svære eller formørket, eller hvad end man vil kalde det, også fordi de har været ubevidste. Og det, jeg har fundet ud af i mit eget indre arbejde, det er, at de her områder, hvor man bliver trigget, de her områder, hvor man ellers kunne være flov over, at man er på en bestemt måde, eller reagerer på en bestemt måde, eller tænker på en bestemt måde, det er dele af en selv, som jo mangler anerkendelse, og lys og healing. Ja. Og healing kan være bare det at anerkende det. Ja. Så er der ikke samme spænding i Nej. det. Nej, Så, friktionen er der ikke, når den har fået lov at, okay, men jeg har den her vrede, eller jeg har den her usikkerhed, eller hvad end det kan være, men så tag hånd om det, og så til, lad mig stå, ligesom sådan, hvis man er til en fest, og der står nogen, der gerne vil ind, ikke? Den der, var sådan lidt, jamen så kom ind, og så måske blive set, eller få den der sådan, omsorgen måske, også i sådan lidt, føler du dig udenfor, eller hvad er det egentlig, der gør, at man bliver på en eller anden måde reaktiv, ikke? Ja, lige nøjagtigt. Og der er jo forskellige, hvad kan man sige, symboler at bruge der. Nu har jeg arbejdet meget med indre børn. Altså, der er det jo for mig en rigtig god symbolik, at det er en forsømt del af mig. Altså, det er et barn, der har siddet et eller andet sted og ikke er blevet hørt, eller ikke er blevet set, eller ikke har fået lov at udtrykke vrede, eller hvad end det måtte være. Og selvfølgelig sidder det barn og er utrolig ked af stadig, at det ikke kan komme til udtryk, og det er jo bare den anerkendelse. Det har nogle gange virkelig åbnet mine øjne for, at det kan være nok til, at der kan ske en ændring og en forvandling, fordi mørke er jo bare det, der er ubevidst, det der ikke er kastet lys på. Det er jo også det, man sagde i gamle Egypter, sagde det, altså i alkymien og den der alkymiske tradition, der talte man om den sorte sol. Jamen det er jo selvfølgelig det lys, der er gemt væk i mørket, det potentiale, der ligger og er gemt væk. Det kan ikke skinne, fordi det ikke har fået plads. Og lige snart det får plads, så bliver den sorte sol jo til en skinnende gylden sol. Og det er jo det, så det potentiale for lys, der ligger i mørket. Fordi sådan er det i universet, sådan er det på jorden, sådan er det alle steder, at alt lys bliver fyldt af mørke. Og det er derfor, vi skal ikke være så bange for mørket. Altså jeg mener virkelig også, at vi er i en tid nu, hvor vi kan kigge på det, for hvad det er. Det er jo også derfor, det, som jeg ser, der er gået så galt med religioner og andet. Ofte i hvert fald, fordi der har man projiceret mørket ud på et eller andet. Og så vi er gået sammen om det. Det er i hvert fald skidt derovre, ikke? Det er det. Og så ender det jo, som vi har set. Og jeg tror, vi skal til at tage ansvar for mørket, fordi mørket er ikke ondt i sig selv. Mørket vil egentlig bare belyses. Det er i hvert fald min erfaring også, både i mit eget arbejde, mit arbejde med mennesker, og mit astrologiske arbejde, og når vi spejler det i den store virkelighed. Alt er lys og mørke, og derfor så hænger de her modpoler eller dualiteter fuldstændig sammen, selvom vi tror, at det er noget, der foregår over på den anden side. Ej, det er så spændende, og jeg tror virkelig på, at jeg har også lavet rigtig meget indre barnarbejde, og det har virkelig givet mig en masse frihed. Altså til ligesom det der med at åbne de der sider, man har fået lukket og været skamfuld omkring, ikke? Og bare været sådan, jamen, hun må gerne være der, lille Angie, som havde det sådan der. Fordi så er der også plads til andre mennesker.
når hun også må være der, ikke? Og det er det, der er meget smukt egentlig, og for nogen, når det er, man taler om astrologi, og så går ned i indre barn, og sådan, for mig hænger det totalt sammen med, hvem man også er kommet for at være, ikke? Og give sig selv 100% lov til det. Fuldstændig. Og det store afspejler det mindre, og det mindre afspejler det store, så det, der foregår på himlen, jamen, det foregår også inde i vores egen proces, så egentlig kan man også bruge astrologien som godt værktøj i den udviklingsproces. Og jeg har i hvert fald fulgt min også astrologisk, og har arbejdet med de her ting, man har jo samtidig kigget på astrologien, og også tænkt, hold da op, det var da vildt nok, at det lige pludselig gav den mening, eller altså nogle ting, som jeg selvfølgelig godt kunne få overblikket over i astrologien, men som først virkelig gav mening, da jeg også var inde i det og mærke det, hvor jeg så kunne se det på en helt ny måde, men også se på, hvordan at de ting hænger sammen. Ja. Så selvfølgelig er det sådan. Ja. Og det er det, jeg synes er fascinerende også ved astrologien. Det er, det hænger sammen. Og jeg kommer faktisk lige til at tænke på din bog. Du har jo hvor lang tid siden er det, du har skrevet? Det der for nylig, er det Ja, ikke det er jo ikke så længe siden, den udkom 6. februar på min fødselsdag. Okay, ja. Ej, og jeg har jo prøvet at få fingrene i den bog, men jeg skulle til Vordingborg eller et eller andet og have fat i den. Så nu har jeg bestilt den hjem, fordi at, jeg elsker jo bøger, og jeg elsker at lære. Og jeg synes, det er mega spændende. Vil du komme ind på lidt omkring, hvad din bog den handler om? Selvfølgelig. Altså, i bund og grund handler den faktisk om lige præcis det, vi taler om her. Om et menneskes rejse fra mørke og uvidenhed ind i mere lys og mere bevidsthed, eller det, man kalder visdom, som jo egentlig bare er det at belyse noget der har været ubevidst. Og der bruger jeg så selvfølgelig mig selv og min egen historie til at spejle den rejse. Ja. Så i bund og grund er det min rejse. Det er din rejse. Igennem alt det her. Og min rejse, hvor jeg har gjort alt, hvad jeg kan for, og stadig gør alt, hvad jeg kan for at forvandle noget af det mørke, der har været i mig til lys. Og det er en rejse, hvor jeg også har skulle fra hovedet og ned i hjertet. Det er noget af det første, jeg skriver i min bog, i åbningen faktisk. Det der med, at jeg på et tidspunkt under skriveprocessen meget tydeligt kunne mærke, at jeg var nødt til at gå ud af hovedet så meget som muligt. Jeg skulle ikke tænke det. Nej. Jeg skulle skrive mere fra det, jeg kalder hjertet, og derfor opfordrer jeg også og anbefaler læseren at læse fra hjertet, fordi det er som om, at så er der en anden energi. Der er noget, vi ikke kan, og det fandt jeg ud af. Jeg har altid troet, at jeg vidste det hele. Det fandt jeg ud af, det gjorde jeg ikke. Der var nogle ting, jeg teoretisk havde i mit hoved, men som jeg overhovedet ikke vidste noget om, fordi man ved først noget, når man har erfaret det. Yeah. Og det var også det, de sagde i gamle dage, og det tog lang tid for mig. Jeg har tænkt i mange år, at hvor ved jeg meget og sådan noget. Jeg vidste ingenting, hvad jeg gjorde på den rejse egentlig. Og så var der nogen, hvad kan man sige, noget viden, jeg havde tilegnet mig, eller læst mig til, som lige pludselig blev bekræftet. Men det var noget helt andet. Det var en helt anden fornemmelse. Det var en helt anden integration af den viden, end det at sidde og læse i en bog. Ja. Så for mig har det været en lige så vigtig, individuel, personlig rejse og proces, som det har været en større en, eller et spejl af det større. Ikke? Men det må også være spændende, ikke? Og en kæmpe sådan, indre proces at skrive en bog om sin egen proces. Helt vildt, og jeg gennemgik også selv nogle svære forvandlingsperioder i den tid. Ja. Fordi det var som om, at selv den detalje skulle spejles. Ja. Altså, så det der skulle det hele med. Fuldstændig, og det gik op i en højere enhed, og det er også derfor, at jeg taler ret åbent og ret ærligt og ret sårbart faktisk, som jeg jo ellers ofte har fået at vide, jeg ikke er så kendt for at gøre offentligt i den bog. Okay. Fordi det er min rejse, og den er på nogle områder sårbar. Ja. Og den har været fyldt med det, jeg kalder mørke. Ja. På rigtig mange områder, altså både helt konkret i mit liv, tankemæssigt, følelsesmæssigt. Og det er en rejse, jeg virkelig har været tvunget til at gennemgå. Hvor er det spændende. Som jeg også håber kan give et lille lys i hvert fald i mørket for andre mennesker, der læser den. Det var egentlig den vigtigste opgave, mit vigtigste, største ønske med bogen. Ja. Det var at kunne det, fordi i mine mørkeste perioder, der har det hjulpet mig rigtig meget at læse om andres erfaringer igennem nogle af de her processer. Og der er jo meget i forhold til at tale også lidt om alkemien i den bog, som jo også handler om, vi var lidt inde på det før, transformere. Sol, eller det at transformere.
Men man kan ikke transformere noget, der ikke er brudt ned. Nej. Når det er i hård stivnet form, så er det nødt til at blive brudt ned. Og det er den proces, jeg har været i et par gange i mit liv, men det er også den kollektiv proces, vi er i nu. Vi er ved at blive brudt ned. Vi er ved at blive brudt ned til næste fase i alkemien, som fortæller om, at alt er nødt til at være flydende, for at vi kan forme det på ny. Og det er så den tredje og sidste fase. Og det er det, vi alle sammen gennemgår, og det er det, som jeg har forsøgt at afspejle igennem den historie, som jeg skriver i bogen. Ej, det er så vigtigt. Jeg elsker det, at du har taget dig tiden til at... Altså, fordi det er jo din levede erfaring, kan man sige på en eller anden måde, det her med, at du har gennemgået mørke, du har været igennem mørket, du er kommet over på den anden side. Og jeg synes, den der forvandling, der er, sådan, når man også kan se på, hvor man har været. Jeg kender også mørket rigtig godt. Jeg har været meget i det, og har haft mine ting at kigge ind i, og være i. Så det der med sådan nu at kunne kigge tilbage på, også hvilken styrke man egentlig er kommet ud med på den anden side. Ikke? Det synes jeg også er vigtigt. Og det er jo processen i også at tage sin kraft hjem. Ja. Lige præcis, som du siger, det der med, hvad er det for en styrke? Jamen selvfølgelig kommer den igennem mørket, selvfølgelig kommer den ved at tage fat i det svære, ved at tage fat i det, man ellers ikke kigger på, ved at tage fat i det, man er bange for. Ja. Jamen, det giver jo den her enorme styrke. Og det er det, vi alle sammen skal gøre i vores personlige liv, og så sker det helt af sig selv kollektivt, fordi det kan ikke være anderledes, når tingene afspejler hinanden. Så den proces er vigtig for os alle sammen på hver vores måde. Jeg har jo så givet et eksempel på, hvordan den kan se ud, men den er jo lige så forskellig, som der er forskellige mennesker på jorden. Ikke? Så og det er jo din gave til os andre, altså i kollektivet. Det her har været min rejse. Når jeg kan gå igennem det her, så kan du også. Og jeg har også fundet rigtig meget styrke i bøger, da jeg har haft det svært i perioder og har gennemgået en depression og så videre. Så på den måde, så er det sådan det der med at komme igennem den der transformation der og hårde tid, gør jo, at jeg kan holde noget andet i dag. Og det har været en af de mest skelsættende tider i mit liv, det at gå igennem hårdhed på den måde. Men jeg kan også se tilbage på det nu som sådan, altså som virkelig sådan en, jeg kan mærke, ikke fordi jeg skal sidde her, jeg er stærk og sådan noget, men jeg kan gå igennem mange ting, eller jeg har sådan en indre styrke, fordi at jeg fået gået igennem det, kom over på den anden side, gik fra mørket til lyset, og nu hjælper jeg også andre mennesker med det i mit virke som yogalærer og som mentor og så videre. Så det er bare vigtigt. Ja. Det der med, at man også tør at være sårbar og tør at dele det her. Jeg tror ikke på, at der er nogen mennesker, der kommer igennem, der kommer herned og inkarnerer her, uden at opleve hårdhed eller svære tider eller depressioner eller altså traumer. Jeg tror, at det er en del af livets skole. Helt klart. Og det er også det, vi kan blive formet igennem. Og der handler det jo egentlig om det, vi talte om tidligere, en intention. Ja. Det at have en intention om at ville igennem og lære noget af det, det gør, at man bliver stærkere. Og der er også noget i forhold til styrke, det begreb eller det ord, det er jo blevet misforstået, og det er ret meget op at vende nu også astrologisk, fordi, som jeg sagde før, den her konjunktion foregår 0 grader vædder, så er vi også nødt til at kunne sætte os ind i og måske forvandle måden, vi har set styrke på, fordi vædderne er jo det her maskuline, stærke, krigeriske, ildfulde tegn, som man altid har sagt, det er et tegn, der er enormt stærkt, og det er det også, men det er et tegn, der er stærkt især i den verden, vi ligesom altid har kendt til, som jo handler rigtig meget om at skulle gå forrest, og Alexander den Store, og det der erobre, og altså alt det der, det er meget vædderens energi på et lavere plan. Ja. Og det vi er ved at gøre op med nu, jeg kan også kalde det noget andet, patriarkatet, som jo ikke kun er, som jeg plejer at sige, mænd, der sidder på tronen, det er det også, men det er noget, vi har i os selv, når vi dyrker den her maskuline side, når vi dyrker, eller den ubevidste maskuline side, som handler om at skulle skubbe andre væk, komme først,
altså have spidse albuer, være den, der konkurrerer og som står på tronen til sidst. Det er vi nødt til at gå op med, fordi styrke er noget andet, og det er den højere, det er den meget, meget højere del af vædderens energi. Det er, at styrken faktisk ligger i sårbarhed. Det er den ægte åndelige styrke. Ja. Og der skal vi lave en lille forvandlingsproces. Vi skal ligesom eller sådan vende det, ikke? Det, Fordi at vi har jo fået fortalt, at den type styrke, som du lige har beskrevet, at det er den rigtige styrke, ikke? Og det er jo bare, det er jo meget sådan, sjovt er et forkert ord, men det er interessant, at vi har godtaget det i så mange år, at lad os lige få nogle muller, og det må være styrke, ikke? Ja. Det var sådan, men hvad bruger vi de muller til? Og vi ser det jo så tydeligt. Ja. Når vi kigger ud, vi skal bare tænde for nyhederne, så ser vi det så tydeligt, hvordan den ene stærke, maskuline mand, jamen, efter den anden skal vise, hvem der bestemmer, eller hvem der har størst militær, eller hvem der har oprustet mest, eller vi kan se, at vi er jo bare ved at ødelægge hele jorden og hele verden og hele vores eksistens med den kraft. Ja. Så den kraft er nødt til at blive forvandlet til noget andet, og det er det, som alkymien også handler om. Vi er nødt til at forvandle den her kraft, og for at kunne det, der er tingene nødt til at blive brudt ned, som de jo er i gang med nu, og hvor vi er lige ved at være der, hvor at det hele er så flydende, at vi kan begynde at forme det igen. Ja. Så hvis vi ser det med de billeder, så er det en meget, meget vigtig proces, og den starter i os, fordi vi er jo også nødt til at kigge på, hvor er vi selv i den her ubevidste maskuline. Vi har alle sammen både feminin og maskulin i os. Og nu hvis jeg tager mig selv som eksempel, jeg har månen i et ildtegn, jeg har månen i skytten, har altid været meget hurtig til temperament, eller hvis der var noget uretfærdigt, eller så er jeg blevet meget vred, og så har jeg virkelig også haft svært ved at falde ordentligt ned igen, og så har det hængt fast, og det er noget, jeg har kæmpet med i hele mit liv egentlig, hvor jeg også har været nødt til at forvandle det til mere sårbarhed, fordi det jeg har fundet ud af, har jo været ofte, når jeg er blevet vred, eller har reageret i temperament, eller så har det været for at beskytte sårbarheden. Yeah. Så jeg kender den her, i hvert fald på min måde, den her rejse ret godt, og den her forvandlingsproces ret godt, og arbejder med det, når det dukker op, kigger på det, prøver at finde ud af, jamen, hvad er det for en sårbarhed, der vil frem. Og det tror jeg også gælder, når vi projicerer det ud på det store billede. Ikke? Altså, og nu kan jeg ikke lide at bruge sådan enkelte eksempler, men alligevel, når man er amerikansk præsident, ikke? Altså Donald Trump, nu kigger jeg også tit på hans horoskop, så der må også være noget sårbarhed der, når man har brug for at vise nogle forskellige ting, men ikke kun ham, også alle de andre. Det er ikke kun nogen, det er faktisk de fleste. Ja. Og det er fordi det er meningen, det her skal spejles, så der er også en mening med det. Ja. Der var mange, der spurgte mig astrologisk, hvorfor at det ikke gav nogen mening i en ny tid, at Donald Trump skulle vælges som præsident. Og jeg går ikke ind i politik, men jeg går ind i politik ud fra astrologien. Og det jeg sagde meget klart og meget tydeligt, fordi jeg kunne se det meget klart og meget tydeligt, det var fordi han er nødt til at vise os det gamle. Ja. Han er nødt til at lige præcis at starte den her nedbrydningsproces, uden han selv ved, det han gør, for at vi kan begynde at forme tingene på ny. Og fordi vi kan se det, ikke? Han bringer det bare så tydeligt fra os. Så selvom, han gør det bare så tydeligt, for mig i hvert fald, det der med sådan, okay, det er ikke vejen frem, venner. Vi bliver nødt til at gøre noget andet. Og han er jo et karikeret eksempel på lige præcis det. Og jeg bruger ham tit også i min astrologiundervisning, når jeg skal fortælle om nogle bestemte astrologiske sådan aspekter eller placeringer, så han er altid god at bruge, fordi det skinner så meget igennem. Ja, man kan se det, ikke? Det er virkelig sådan, ligesom hvis der er et eller andet, sådan, som er sådan karikeret, eller sådan, det er så vildt, at det er sådan, okay, nu skal vi se denne her sådan ubevidste maskuline folde sig ud, ikke? Og så kan vi på et kollektivt plan måske tage et andet valg. Og lige faktisk, fordi vi skal til at slutte, og det synes jeg er lidt ærgerligt, men, det er så spændende. Men jeg synes, det er så spændende at have den her snak, fordi det er jo så relevant for os alle sammen. Og også det her med sådan, som menneske, igen, kom tilbage til det, hvad er vores intention? Hvad vil vi bidrage med? Og hvad, i den forbindelse vil jeg spørge dig, hvad synes du? Altså, hvad kommer til dig i forhold til, hvad skal vi kigge ind i? Vi har været inde i det her med at kigge ind i os selv, i hjertet, i mørket, alle de her ting. Men hvis der er noget, du sådan tænker, okay, det her det vil kunne hjælpe os rigtig meget, hvis
alle vidste det her. Er der så noget, der kommer til dig? Ja, egentlig er det ret jordnært, fordi det hænger lidt sammen med det er et sammensurium af alle de ting, vi har talt om her. Vi har været i øst og vest. Det er det, fordi det egentlig handler om, det er, at vi kan ikke regne med, at Ukraine og Rusland kan tale sammen, at Trump og Iran kan tale sammen, at stormagterne kan tale sammen, hvis vi ikke engang kan tale med naboen, eller hvis vi ikke engang kan tale med vores dele af vores familie, eller med vores partnere, eller hvis ikke vi selv kan vise sårbarhed, eller hvis ikke vi selv kan være det gode eksempel i vores egne personlige liv, som vi ønsker at se lederne skal være, så kan vi ikke regne med, de er det. Så i bund og grund starter det helt banalt, helt jordnært, helt hverdagsagtigt i vores egne liv. Prøve at finde ud af, hvordan kan vi selv få den her forvandlingsproces sat i gang. Hvordan kan vi selv, når vi er også på vej ud af et spor, eller på vej ud af en stor konflikt, eller andet, hvordan kan vi få forvandlet den? Ja. Hvordan kan vi gøre noget andet med den energi? Det er det, der er brug for. Og så er der brug for mennesker, som tør at gå deres egne veje. Ja. På en, igen, ikke den her maskuline, krigeriske måde, men på en afbalanceret måde. På en kærlig måde. Og der er stor forskel, og det kan man også mærke på mennesker, der enten er i det ene eller det andet. Fordi det er ikke sådan, vi skal holde os tilbage. Langt fra, faktisk. Men vi skal begynde at handle ud fra en ny energi. Ja. Og det er det, jeg vil sige, det starter i hver vores personlige liv. Det ved vi selv, hvordan man kan blive provokeret derhjemme, eller i familien, eller hos naboen, mere end man kan nogen andre steder nærmest. Ja. Og det er der, det starter for os. Det er sådan, vi ændrer verden. Ja. Fordi så smitter det af. Og det er jo faktisk meget håbefuldt. Altså, fordi så kan vi rent faktisk gøre noget, i stedet for at læne os tilbage og vente på, at dem derude skal gøre noget. Ja. Og det synes jeg er faktisk et meget godt sted måske at stoppe med denne her sådan, vi kan alle gøre noget, der hvor vi er. Og skal gøre noget. Og skal gøre noget. Lige præcis på vores egen individuelle måde. Ja. Ej, hvor har det været en spændende snak. Jeg har virkelig nydt det. I lige måde. Tak fordi du lyttede med. Jeg håber, at denne her episode har vækket noget i dig, inspireret dig på en ny måde, eller givet dig noget at tænke over. Vi høres ved i næste